resultatbehandling af vores forsøg med 2 forskellige kræfter. Og der til at starte med, der forklarer jeg lige om nogle informationer. Det bliver også nævnt igen senere. Det er, at vi ved, at gnidningskoefficienten fra træpladen og loddet, det er 0,5 my. Og det er en given værdi, der er givet fra Johan. Vi ved fra tidligere eksperimenter, at funktionen for fjederkraften, når man bruger den røde fjeder, der er angivet til at have 10 Newton per meter, den er 20 gange x plus 0,1. Og som der står her, eller som vi alle sammen ved, så er det, at fjederkraften måles i Newton. Som du kan se, så står der x i funktionen. Det er fordi, man for at finde x på en fjeder, så skal man have den udstrakte fjeder minus den stillestående fjeder, og det måles i meter. Det vil sige, at for at man kan finde fjederkonstanten, der skal man tage fjederkraften divideret med x lige med fjederkonstanten i Newton per meter. Og som du kan se her i den første tabel, så er det netop det, jeg skal finde. Vi ved fra æsken, at fjederkonstanten står til at være 10 Newton per meter, men det vil vi gerne selv udregne. Jeg har her værdier af vores x, jeg har 4 styk, over 4 forskellige masser. Og så er det, at jeg har fjederkraften fundet via den her funktion. Og ud fra det, der kan jeg så se, at vi får den første fjederkonstant til at være 22 Newton per meter, den næste den er 24,167, den tredje den er på 3 Newton per meter, og den fjerde den giver 0, da man ikke kan tage 0,1 divideret med 0. Her kan man se en graf, hvor du kan se den lineære funktion. Det er hvordan konstanten den skulle gerne være ud fra x og fjederkraften. Som du kan se, har jeg indtegnet min konstant, min udregnede konstant fra første tabel, og de ligger noget fra den lineære funktion. Det er ikke første gang, vi får anderledes resultater, end der er forventet, men vi kan ikke komme med en forklaring til, hvorfor det er sket helt præcis, da vi bruger den rigtige udregning. Under vores eksperimenter har vi lavet gentaget eksperimentet 3 gange med 3 forskellige fjeder. Og der kan jeg så sige, at en af fjederkonstanten stod til at skulle være 20 Newton per meter, og en til 40 Newton per meter. Vi har i det her forsøg prøvet med 4 forskellige masser på. Da vi ikke har fået fundet fjederkonstanten eller en funktionsforskrift til at finde fjederkonstanten, laver jeg her en resultatbehandling over, hvordan man finder fjederkraften, hvilket gøres ved at følge den her ligning. Fjederkraften er lige med minus konstanten gange x. Jeg har indtastet mine værdier over de forskellige kilo, eller forskellige masse hedder det. Og der kan man så se, hvordan Newton den bliver. Det samme er gjort i forsøgstabel nummer 3. Så her kan man se, hvilken forskel der er mellem en fjeder på 20 Newton per meter og en på 40 Newton per meter. Som man kan se, så går det her gradvist ned fra 1,32 til 0,86 til 0,3 til 0. Mens den her over, den går fra 0,52 til 0,2 til 0,12 til 0. Der sker altså en formindskning af fjederkraften, som man kan se. Og det står i minus, fordi at man har minus konstanten. Nu vil jeg gå til lidt, som jeg nævnte tidligere, med de værdier, som vi har fået givet, eller selv fundet. Der er det fordi, at jeg har lavet resultatbehandling nu på en måde. Nu kan jeg lave det her på en anden måde ved at lave en ligning over den samlede mængde kræfter, der bliver brugt i opstillingen.
Og det vi kan aflæse, eller vi kan se, at vores klods på skråplanen står stille, kan vi sige, at alle kræfterne skal være lig med 0. Ud fra det der får vi den her 0 er lig med minus trækkekraften plus gnidningskraften minus fjederkraften minus tyngdekraften af masse nummer 2, den der er lodret på vores skråplan. Som nævnt tidligere, så har vi gnidningsværdien fra Johan, og den er på 0,5. Vi kan udregne vores tyngdekraft af klods nummer 2 ved at tage dens masse gange tyngdeacceleration, så får vi dens tyngdekraft på 1,964 Newton. For at finde trækkraften skal man bruge en anden variabel, vi fandt i vores opstilling. Det var nemlig vinklen, alfavinklen, hvor fjederen og bordet var. Så tager vi sinus til vinklen gange tyngdeaccelerationen, så får vi trækkraften. Og da vi arbejder ud for at finde fjederkraften, isolerer vi den fra den ligning vi har heroppe. Så får vi fjederkraften er lig med minus trækkraften plus gnidningskraften minus tyngdekraften af 2. Derfor har jeg sat værdierne ind her uden enhed, da mat kan det ikke helt gerne ville det. Så kan jeg så sige, at min fjederkraft, jeg har udregnet via denne her ligning-opstilling, der er på minus 5,761 Newton.